Så bliver det varme. Mørkheder. Hvor mange kasser er vi kommet hjem? Jeg har to hele nu. Ja, det der er det den sidste. Er det den sidste? Ja. Det er fint. Så er det 2,5 kasser på en 10. Ja, men vi har til et arrangement, der hedder Smag på Sund, hvor lokale madproducenter kan komme og vise, hvad de kan, og fortælle lidt om, hvad man laver her i Hadsund. Og så benytter vi jo chancen til at stå og stege lidt valgfisk. Det er det ganske vist ikke selv produceret. Men vi varmer det selv. Alle de lokale kandidater, de er samlet i dag. Hvad betyder det, når Venstre står samlet herude i Hadsund? Jamen det viser jo borgerne her i byen, hvem det er, der stiller op for Venstre. Så de har en mulighed for at komme og stille nogle spørgsmål. Og det gør de rigtig godt. Jeg har haft rigtig mange, der er kommet og vil have svar på nogle ting. Mogens Jespersen, i medierne i dag, der kan man se, at Marikjord Kommune har fået en mulighed for at låne nogle penge og fået nogle penge. Ja. Hvad tænker du om det? Jamen, hvis vi først har dem, vi har fået som det, der hedder Vanskelig Stille Kommune, der har vi fået 8 millioner. Desværre 7 millioner mindre, end vi fik sidste år. Men man kan så sige, at det er måske godt nok, fordi det fortæller jo så, at vores økonomi er blevet bedre, end den var for år siden. Derudover har vi fået mulighed for at låne 21 millioner. Og det hedder så lån. Og hvad skal vi så bruge dem til? Ja, vi er jo ved at bygge en ny skole i Arden. Og vi skal have kigget på en skole, en renovering eller en ny skole i Mariager. Og vi er ved at lave to nye børnehaver, plus meget, meget mere. Og det er meningen, vi skal bruge de 21 millioner til. Der er selvfølgelig mange flere millioner til. Men heldigvis har vi selv nogen også.